Something is got wrong. Hello! Hello. Vi skal videre til Torn. Nå, vi er blevet færdige med den. Okay. Nå ja, det var det første. Okay. Vi går lige tilbage. Nej, jeg er lige bag jer. Gå lige væk. They'll properly throw you a party. Giver du så op sådan der. Og så... Ja. Prøv at gå ind. Kom. Øj. Jeg var lige været ud over. Prøv at se, hvad det er, Dan. Ja, jeg har set det. Hvad er det? Det aner jeg ikke. Nej, jeg synes ikke, vi skal gøre det. Okay, vi kan godt se, hvad det er, men... Okay. Okay, nej, jeg skal trykke på den. Okay, vi går begge derinde på den samtidig. Okay. 3, 2, 1, nu. What the fuck? Var du hvad? Shit. Hvad er det her? Hvad fuck? Øj, Woo! Hvad er det? Er det bare en rushspil? Hvad fuck? Er det ekstra levels? Det er X-levels. Advarsel ekstra baner findes sted efter... Okay, så skal vi ikke være her. Nej, vi skal ikke være her. Exit her. Kom. Efter mig. Woo! Det bliver først efter. Det bliver først efter. Så kan vi se, hvad folk alt baner der er blevet lavet. Torn. Og jeg har kakao og sådan der. Sådan. Fuck dig. Du røg op til træer. Ah, fuck. How can you fail at this? It isn't even a test. Well, fuck you. Sorry. Hallo. Vi starter helt. Ja, vi starter helt ved 8. Det skal vi ikke. Hej. Hej. I'm gonna... Det siger vi ikke, for det er også bare en spørg. Oh, I'm gonna fuck you softly. Hug you sweetly. Okay, der er ikke vand i den her. Nej, der. Prøv. Jeg skal så også først sådan her. Der sætter en rød. Oh my god, jeg prøvede. Der sætter en rød der, og sådan en gul. Yes, så Ja. Kom. Woo! Super. Kommer du lige hjælpe mig? Ja. Sådan der. Sådan der. Og... Hold kæft, det var svært. Det tog 2 timer at Det løse var- den her. Vi har faktisk lige klippet i det. Og så... Geronimo! det var så tæt på. Fuck mit liv. Det var så tæt på, mand. Nå, lad os se, hvad kan det her gå? Jeg skal ind derop. Hvor er det, jeg gerne vil have? Det er derop. Op med sig. Så vil sige, du skal... Op med sig. Hallo. Hallo. Okay. Op med sig. Hvad? Værsgo. Du skal jo lige placere et eller andet, så jeg kan komme derhen. Nej, det er rigtig godt, så joke i princippet. Ja, den der. Super. Så skal du lave en derop. Ja. Det skulle du have gjort, inden det var. Det kunne du godt sige. Okay. Okay, så skal jeg nå at lave en. Jeg skal lave en der. Fordi jeg skal allerede have min klar. Ja, og så skal jeg... Geronimo! Got the ball. You did an excellent job placing the edgeless safety cube in the receptacle. You should be very... Oh wait, that's right. Your last one wins. I can drop the fake praise. You have no idea how tiring it is to praise someone for placing an edgeless safety cube into a receptacle designed to exactly fit an edgeless safety cube. Okay. Glatters stemme er rent faktisk med i den der Pacific Rim. Det synes jeg er meget sjovt at finde på. Nej, jeg vil have sat undertekster på. Det har jeg ikke gjort endnu. Det er... Det er også Det er vigtigst. lidt dumt af mig. Filmer du det? Hvad? Filmer du?
Shot, Mm. drowned, Okay. crushed, burned and goo. Oh, sorry. I was just thinking of all the ways humans can die. You can't die in any of those ways. You just keep testing and testing. With perfect results and no consequences. Ja, Jonas. Men ja. Et tekst for hørehæmmet. Nå, nej, så læser den også op for mig. Nu, det gider jeg sgu ikke. Skal du gøre det nu? Sådan der. Vent, Nikolaj. Prøv at komme. Vi må ikke drikke vandet. Whatever. Det er det anyway. Jeg er tørstig! Nej. Du er Kæft, det virkelig... smagte godt. Hej. Kæft, det smagte godt. Nå, kom. Skal jeg begynde? Ja. Du begynder bare at hoppe. Time Vortex. Wibbly wobbly time wimey. Wow, yeah, that's the real time was it now. Hvad for en potat skal jeg gøre det med den der skal jeg ikke? Ja, det er rigtigt, den skal lige ned. Det tænker jeg ikke lige over, sorry. Vi prøver lige igen. Yes. Det må være sjovt, det måtte. Okay, bum. Og bum. Mm. Så er det din tur. Du gør sammen med mig, gør du ikke? Nej, jeg er tæt på! Nå. Jeg var fandme tæt på, mand. Sorry, jeg klikkede, og så... jeg klikkede ikke, og så trykkede jeg på den der derovre, og så nåede jeg lige at se, at den ikke gjorde det. Sådan der, værsgo. Sådan der. Every time you think, it's a reminder of the way things used to be. But then there you are. Again. Like nothing happened. Jeg elsker den måde, hun er så positiv på det, bare like, yeah. Det er også så negativt på samme tid. Bare like, ingen følelser af den stemme, det. Prøv at tænke at være den person, der skulle lave stemme til Glados. Jeg tror, den er meget sjov. The best way to build confidence is to first recognize your insecurities. Orange. Can you Okay, vi recall spiller. all the ways you feel unworthy, ashamed, or inferior? On second thought, we don't Fuck have dig. time. Just look at how much better you are than Blue. Blue, you are very good at being an example. Tak. Hvad er det, jeg skal? Oh my god. Nå, jeg skal derover. Vent 2 sekunder. Jeg skal derover. Vi skal over og gøre det igen, kom. Hun sender for mange snaps. Fuck social media lige nu. Vi er i gang med Portal 2. For fanden, mand. Der, Sådan og der. der. Og så skal du være klar til at sætte en... Ja, det Der er bagefter. godt. Hop for fanden. Gå ind og hop. Der skal du sætte den, når det er vi er færdige. Og husk, du skal sætte den lyseblå. Det ved jeg godt. Er du klar? Woohoo! Nailed it. Jeg gjorde den. Okay. Jeg gjorde det. Det var tænker jeg sådan. Nu ses. Der røg jeg rent faktisk ned, man. Det tror jeg ikke, den ville. Ja, giv mig den. Giv det til mig. Sådan der. Hvor skal den hen? Op. Virkelig? Nailed it. Yes. I thought you'd be faster at this, but I can appreciate I'm gonna fucking shoot you! stop and smell Jeg kan hoppe over dig, tro mig. that other scent you smell. Nej, jeg tror ikke, jeg rejste mig op, og så du ikke kunne. Disappointment in you. Det kunne have været sjovt, ikke? Oh yeah, that will be. That will be. Hello der. Hello. Remember when I told you that you were the only subjects to pass the calibration test? I lied. There are 5,000 other two-subject teams Fuck dem. in direct competition with you. Don't worry. You are in the lead.
Mm. Jeg ved ikke, om du kan se det, men jeg har lavet sådan nogle 2 ting, hvor der står, at du skal lave noget. Jeg står lige her. Hov. Jeg har sådan fortalt det hen. Nej. Det er quick escape. Og jeg skal være klar til at klikke på kampen. Jeg er klar. Og så... Fuck, forkert. Lyseblå. Vi prøver igen. Og så husk at være klar til at gøre det igen. Nej, fuck! Hvad laver du? Vi prøver igen. Jeg er ikke helt sikker på, hvad vi skal her faktisk. Det skal jo også stoppe, skal jeg ikke? Oh my god, nej, lad mig gøre det her. Okay, så. Vent, det var måske lidt fucked up det der. Ja, det var det faktisk. Ja, det. Er du klar? Ja, tror jeg. I see. Og så kom den herud. Whoopsie. Woo! In 3, Okay. 2, 1. Oh my god, I dropped my balls. Nej! Nederen. Hvor var du? Kom bare. Virkelig. Virkelig. Bare slet ikke, det er bare slet ikke fordi, jeg gjorde det på dig, da du stod FK. Wow. Gonna fuck you gently. Venter på din makker. Did you notice I didn't even stay to the end of your last test? Oh, I men... was confident you could finish. Do you know where I was? Go for I it, was kom. outside watching some deer frolic. Kom så. You don't even care about Nej, the ikke der, outside, høl. do you? Ja. Pisse ligegyldigt. Sådan der. Det var relativt nemt, den her. Ja. Vent, den der. Nej, bag dig. Tak. Og så er det dig. Hold da. Gå lige tilbage og gør det samme igen. Ja. Det var så det. Og så skal du komme her og gøre det for mig. Er du klar? Yep. Nej, du er ikke. Oh. Nej. Prøv lige at sætte den der igen, så skal jeg vise det. Så skal jeg vise dig, yes. You done it? Nej, ikke helt. Det kan jeg ikke pisse. Ja. Bum bum. Og så prøv at lade være ved at gøre noget, så skal jeg lige se. Vent, jeg har en idé. Sæt din portal der. Der. Nej, sådan så jeg kan komme videre. Og så skal jeg hoppe ned. Nej. Fordi herfra, der kan man sætte en portal. Altså, der er et hul for en grund. Så... Nej, så ved jeg godt, så prøv at se. Så skal Nå. og så gør du lige hen og gør det der, så skal jeg vise det. Og hvad så? Så tager jeg lige turen. Nej, vent, så... Hvorfor er det aldrig mig, der får lov? Hvad fanden? Det... Come on, den her skal vi da kunne klare, mand. Ja, men så prøv at gå... What? Ja, det er jeg går, okay. Prøv at gå ind i det der rum der, Hørs. Det her? Tag turen. Nå. GG. Sådan der.
Så skal du kunne gøre et eller andet. Altså, din portal er der stadig, så lad være med at gøre noget Nej, dumt. der Jo, mangler en. den røde er der. Det der. Du skal placere den røde lige der, hvor min blå er. Lad os se, så kommer du op det samme sted. Jamen, vi gør det rigtigt. Prøv at komme. Nu gør du det bare deroppe fra. Sæt en portal der. Eller vent, det skal jeg lige. Ja. Og så der, så sætter jeg dem her. Og så husk, du skal rykke den blå. Og så kom. Og så sætter du den på den der. Okay? Sæt den. Ja, det er godt. Og så bliver vi der. Du må ikke hoppe ned. Land du ikke heroppe? Oh. Land du her? Vent, bliv lige. Mhm. Mhm. Kan du hoppe op og se den anden plade, der er bag der? Nej. Ja, men så hvis Jamen prøv at gå om på den anden side. Prøv at gå herover. Kom herover. Ikke der. Kom herover. Prøv her. Du kan se den der plade ja. herfra. Det må du kunne gøre for en grund. Uden det skal... I think I'm not quite sure. Hvis man rammer den her, så lad mig se, om jeg rammer. Nej. Au. Jeg rammer bare ved den der. Og så du prøver at gøre den der igen. Jeg kan bare ikke ramme, værsgo. Og så skal du placere en... Giv mig 2 sekunder. Gå derom bagved, så du skal være derom. Du var tæt på. Gå derom bagved, ja. Så placer en portal, der hvor min blå er. Og så placerer en portal på den hvide ting, du kan se lige op over det hjørne der. Ja. Ja. Hvorfor? Så prøv at tage den tur. Jeg prøver her. Kommer ikke til at virke endnu. Giver det ikke mening? Gør det ikke? What? Stod du på en væg? Vent, jeg kan sgu da bare. Jeg stod op i den der her. Ej, hvor irriterende. Det bliver da røvirriterende at kigge på der til sidst, gør det ikke? Ja, vi forklarer, når vi kommer tilbage, ikke? Nå. Du lige dør, så kan vi klare det igen. Vi fandt... Nej, vi skal ikke... Nå, vi fandt ud af det. Everybody. Ja, okay, lad os lykke. What? Og så er det her, vi ikke kan finde ud af det, ikke også? Ja, sagtens. Her. Og her. Kom lav din portal derom. Er du klar? Sådan der. Upti. Så jeg over. Laver jeg min en det. Du stod den du ikke skulle. Du skulle ikke slette den der. En gang til åbringsknude. Hopper jeg igennem. Det er rød, jeg skal lave. Yes. Sådan der. Så kører vi lige. Kom. Whoopsie. Så har vi ikke behov for din. Kom. Ja, det er så sådan, vi brugte lige 10 minutter på at finde ud af, vi brugte 10 minutter. Fuck you! Fuck no. Okay, vi klarer det godt. Okay, ja, nå, okay. Vi skal lave noget her. Og så... Der, og... Hvad kan du så der? Okay, så kan du gøre det der. Så du kan altså hej her. Hold den åben. Er den åben? Godt så. Og så gå ind og lave dine portaler. Vent. Hold lige den der åben. For jeg kan ikke komme ud nu.
Men der er sådan en energifelt, så jeg kan ikke lave mine portaler. Nå, så nu er jeg jo stok. Jeg er stadigvæk stok. Jeg holder den åben. Kun lige. Vi skal bruge cuben der, kan jeg se. Kom nu. Jeg har sgu da en idé, kom. Og så. Tag turen, er du klar? Jeg skal tage turen, og så gå op og have en cuben. Så er det helt fint. Nej, drop den! Vi har den. Never mind. Okay, så skal du derop, tag turen. Ja. Kan jeg gøre sådan her? Kan jeg gøre sådan her? Kan jeg så ikke? Nej, kom nu Okay, bare så med lidt her. for fanden, ikke også? De har nok Sådan der. designet, så man ikke kan gøre det, ikke også? Og så der. sådan der. Elle fucker først. Pis. Nej! Hvad laver du? Nu skal jeg skal Og sætte værsgo, tag turen. Du skal lave en der, og en derovre. Hvor? Derovre. Ja, ved hoppet. Woo! Ses. Nej, okay. Der var du en portal der, og så en portal oppe ved dig. Sådan der. Perfekt. Du. The moves. Tiniest little thing. Oh. Humans. Nå. That's what you look like right now. You're better than that. Nej, vi er sgu ej. Bedre end det. Det tog vi. Jeg er bedre end det. I brought your science, you may now continue. Nu har jeg ikke mere at spise og drikke tilbage. For du har det hårdere. Nå. Det var dejligt. If your confidence is still not high enough, remember no one was created perfect. Even I was created with an imperfection. I was given too much empathy with human suffering, but I overcame Den der. it and Sorry, for lige noget kaldt. Bum. Okay, nej, jeg går lige herover 2 sekunder. Jeg har en idé. Hø! Jeg skal godt huske, hvordan den her fungerer. Det kan jeg nemlig ikke. Pisse. Nej, det kan jeg rent faktisk ikke, den kan jeg selv. Men vi skal herop. En af os. Kan Så du ikke den have der- noget party song? Og... Okay, never gå over på den anden side. Lav en der, og en der. Eller har du ikke et eller andet sted, så du kan ryge højt op? Hop ned. Kan du hoppe ned der, og så ramme et eller andet? Nej. Det er fordi, du skal have et eller andet med fart på. Du skal have fart på, det er det. Er der ikke noget der? Er der ikke noget her? Kan du ikke have noget party song? Hvad er der deroppe? Prøv at gå derop. Der, på tæer. Der er en jump pad. Fantastisk. Ja, sådan der, se. Og så prøv at se, hvor godt jeg har nailet den her. Ja, du... det var fandme tæt på. Nailed it. Okay, så skal du bare lave det samme. Okay, glem det. Fuck, jeg skulle ikke gå igennem. Fuck, jeg når det ikke. Nå. Okay, vent. Lav 2 igen. Vi bliver lige nødt til at slette den. Smart. En der og en der. Sorry, mate. No, burde der komme en ting. not my cube. Men den skal ikke... Jo, bare roligt. Den kommer op til dig. Men den skal jo ikke op til mig, mand! Nej, men så kaster du den ned til mig. Kan det ikke være ligegyldigt? Du havde den jo! Hvorfor? Ja, jeg havde den. Fuck. Kom ind. Kan du ramme? Du ved godt, det går på YouTube, det her, ikke? Oh my god. Nå, så skal du derom og placere de 2, jeg har placeret, og så skal jeg placere de 2 her. Ja. Ja, det går. What the fuck? Okay. You alright? Ja. Hallo? Gik nettet et øjeblik? Okay. Ja, i 2 sekunder. Det er stadig gået. What the fuck? Ja, du er jo rimelig dårlig forbindelse, kan jeg høre det sådan krasser. Make the jump. Jeg ved ikke, hvad fuck der skete. Ja, igen, så gør den det.
Please. Yeah. Woohoo! Woohoo! Pis. Jeg stod lige på kanten, så du ikke kunne komme forbi. Ej, men vi skal lige finde ud af det der, så vi prøver lige at stoppe et øjeblik igen. Jonas? Ja. Okay, det er den sådan fint nok. Så stopper vi ikke. Nej, vi stopper ikke. Men hvis jeg lægger igen, så gør vi det. En lille smule Ja, som om du skal være der, og... Okay. Hvor var du så hen? Jeg kan ikke se det, og jeg står stille. Nico, Mhm. stop den lige. Stop den lige, for jeg bliver nødt til at lukke. Vi fandt ud af problemet. Ja. Det var Jonas, der var en retard. Fuck dig. Nej, det var jeg. Det var fordi, vi læggede på grund af Nikolajs lorteserver. Take it. Server? Det er da ingen skid med en server at gøre. Excellent work. Jo. Ej da. Okay, vent, når jeg siger nu, ikke? Så klikker du, okay? Ja. Det er helt timing. Nu! Kiss. Nej. Okay, prøv Close igen. enough. Job. Nu! Okay, vent. Lige så snart jeg rammer derovre igen, okay? Nej, ikke der. Fuck dig! Det vidste jeg ikke ville ske. Jeg troede, du kunne få fat i det. Det eksploderede hos mig, wow. Lol. Science. Okay, vent. Sætter mig lige. Vi prøver lige en gang til. En gang, det var bare slut. En der, Jeg må godt lade det. og en der. Og så kører vi igen. Nu. Ja, Simon. Nej. Nej, den slår der ned. Excellent. det er fordi, jeg skal have den lige så snart, lige så snart da jeg hopper, så skal jeg have den. Fordi så kan jeg lige nå at klikke på den til at få den. Jamen, jeg skal vi ikke... Okay, er du klar igen? Nu. Okay. Det var lidt for sent. What the fuck, det... Nå. Hvad laver du? Du fik den lige til at køre. Ja. Så hop. Hvor skal vi hen? Okay, nej. Au. Vi skal herhen. Griber du? Nej, sgu da. Værsgo. Er du Du dum? er der. Det kunne gå meget galt, det der. Men det var også samtidig sjovt. When completing that Yeah. test. But something seems off. I wonder if that dancing has some effect on you. Dans. Ja, det dansede. Eller jeg dansede rent faktisk. Nå. Kameraet kigger Må på man mig, ikke så er jeg luft? bare ikke... nej, det er bare kameraet til før. Oh. Watch the video! Nej, jeg danser sgu da også. Så du det? Nå, det er så... Nej, det kan godt være, det var bare dig, der sådan, den viste det for dig for mig. Altså, who knows. So you are going too slowly. Maybe you are getting human emotions. Do you need real encouragement? Let's see Yeah. if this helps. Blue, you are the most advanced model of robot Aperture Science Okay. has ever discovered. Okay, nej. Det er min. Det er min. Sådan der, og så laver du din. Præcis der. Okay? Og så hopper vi på samme tid. 3, Hvad? 2, 1. 3, 2. Fuck it. Okay. Goddammit. Nu skal jo hoppe samtidig, mand. 3. Vent, nej, fordi det er serveren, der er rigtigt. Jeg kommer Fuck, det er dig. Jeg kommer lige til at trykke Q. Hey, laser! Det er din Det er bedste den ven, der. Jonas. Se, pas nu. Nej, Øh, det er den der, hvor vi skal løbe. Der. Okay, vent, jeg har en idé. Ja, men ikke Jeg gå offrer ind. Nej, ikke nu. Nej, bare roligt. Jeg har styr på den her timing der. Der røg den. Der er den sidste. Super. Go. Løb nu. Au. Hvad skal jeg?
Nej, du skal ikke. Okay, kom tilbage. Godt, du kunne løbe. Du skal derover. Du skal stå på den der. På den der. Nu mistede jeg den. Nej, du skal stå på den. Og stop den. Ja. Vi har ikke sat mig tid. Hvad ser du ordentligt? Hvad skal du? Nu, bag dig. Hvad sker der bag mig? Oh my god, du skal være klar til... Jeg skal lige være helt sikker på, hvad fanden er det, der sker. Nej, du skal være klar til at lave en portal der, ikke? Ja. Lidt der. Og så skal du kunne lave en der. Nej, okay, fanden ikke. Det tror jeg ikke lige. Ja, of course. Shit, okay, skynd dig. Så placeret den også ordentligt, så jeg kan komme hurtigt op. Ved du, hvor fucking svært det er? Sådan der. Det ved du bliver maselig med. Please sig du nåede det. Det var ikke. Fuck. Ved du hvad, du tager den. Åh. Okay. Ikke engang se her. Jeg står stille, wow. Hallo? Okay, nej. Wow. Dit net, mand. Det er fordi, jeg tror det er fordi mine forældre ser en video i filmen. Er du klar? Nu. Hvad så? Jeg siger til, når jeg er klar. Nu! I slip. Please. Ja! Yeah. Jeg gjorde det. Kommer du? Okay. Okay. Fuck it. Nå, okay. Jeg har en idé. Gå lige over på den der. Hop. Ses. Så. Og vent, nej. Okay, du skal lige hoppe på den igen, for vi skal rent faktisk bruge den der cube der. Hvor er din anden portal henne? Okay, og så skal vi sætte den der, eller der. Okay. Min anden, den er... jeg lagde ikke noget, fuck. Ja, det er faktisk... Jeg ved ikke, hvor min anden portal er henne. Den er helt dernede i bunden. Helt nede dernede på den anden side. Men så skal jeg jo... Hop. Du er lækker. Hop lige, kom. Ja, disconnection problems. Sådan, nu er det helt fint igen. Sådan der. Sådan. Så går du derhen. Kom, gå derhen. Først så kommer du lige ind. Ja. Det virkede ikke godt. Prøver vi en gang til. Jeg kan snakke med alle lofter, tænker jeg. Nå, vent. Nu kan jeg jo bare gøre sådan her. Hvad skriver vi? Undskyld, hvad? Prøver vi en gang til. Du skal lidt mere til højre med den. Nej. Ja. Nice. Klasse. I think after that display, we should take a break from the official testing courses. Nej. Hvorfor dog det? Hvad får det til at tro det? Okay, vi kan godt lige holde det ud lidt længere. Ja. Vi kan godt lige holde det ud lidt længere. Det der ikke der. Hvorfor skal de også se en fucking film nu? Det er ikke godt at vide. Måske fordi de har lyst. Cut det lige ud. Alle det der loading screens og sådan noget, cut det lige ud. Hvorfor det? Det er ikke, det er måske bare ikke særlig Nej, det er jo folk fedt at kigge på. Det er jo heller ikke noget, der bliver set af alle, vel? Hvad? Det er jo heller ikke noget, der bliver set af alle. Nej. Nej, det har jeg ikke hørt. I like this place.
Okay, nej, jeg har en idé. Geronimo! Du står stille i luften. Never mind. Hvad så nu? Hvad skete? Super, hvad skete der? Se, det skal et eller andet. Se. Og så skal du hoppe derop og dernede. Og så laver jeg en portal lige ved siden af. Okay, er du klar? Er du klar? Nej, det er jeg jeg skal bare overhovedet ikke. Hop. Bum. Først. Er du klar? Jeg skal hoppe først. Det skal hoppe. Ja, du hopper, så hopper Okay, jeg. et stykke før dig. Det ved du godt, ikke? Jeg skal hoppe først. Det ved du godt. Go. Go. Nå, først nu? Nå, Okay. okay, når den der begynder at bip, så skal du hoppe. Okay, er du klar? Ja. Sådan. Det er også et eller andet. Au. Vi skal have den der lys. Nej, vi skal have den der lys derovre. Jamen, jeg ved sgu ikke, hvordan fuck gør vi det? Jo. Okay, så... Jeg lægger røv til. Ja, det kan jeg sgu godt se. Ja, det er mig. Be right back. Bevæg lige. Bap. Ja. Når den der fan, den står stille, så hopper du. Hop. Okay nu. Jeg hopper. Hopper. Fantastisk. Kan du nå at gøre det hurtigt, eller? Så røg du igennem. Super. Nå, men så skal jeg hen. Okay, fantastisk. Det ved jeg ikke, måske. Ja. En gang. Så Hvad? Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg kan prøve. Skal jeg prøve at se, om jeg kan? Har du slettet de portaler? Du kan ikke nå det. Ja, der er sådan en portal, som gør, at min portal bliver slet uanset hvad. Nå. Prøv at holde den, fuck. Nej, jeg kan ikke nå den. Super, prøv at gå tilbage. Altså tilbage til dig, eller tilbage der, hvor jeg var? Vent nu lige. Prøv at trykke tab, burde du kunne se den så? Er den ikke hen ved dig? Jo, den er hen ved dig. Skal den højere op? Hvad siger du så? Hvor skal jeg ramme Nice. Bare bliv ved med at være der. Jamen, jeg skal jo også hoppe på et tidspunkt. Hvad sker der? Stopper den fuldstændig? Og den stopper fuldstændig, fuck hvor dejligt. We got this shit, mate. We got this shit. Så er jeg igennem. Det kunne være, jeg skulle dele den her video op. 3. Det kommer an på, hvor gammel den bliver. Nu. 3 så nu. Okay, men jeg skulle bare gøre det en gang, wow. Der er ikke så langt. De der ekstra baner, ikke? Jeg tror godt, jeg ved, hvad det er. Og vi skal finde disken. Fundet. Vil du sætte den i den her gang? Nej, det gør du bare. Den dræber os sikkert igen. Ja, sikkert. Nå, stil dig et sted, du gerne vil stå. Good. You found those useless blueprints. Well, I do need you to be in the room so I can see them. I want to be clear. There's no reason whatsoever for you to look at them. Done. I guess. Fuck! Wow. Jeg var oppe i luften. Cold-hearted bitch. Ja. Den burde være færdig nu. Jeg burde være færdig. Den her del. Selve Part 2. part 2.
Jeg tror ikke, der er flere test. Så skal det være en par 3. Ja, det bliver næste gang, for det bliver fandme ikke nu med dit Ja. lortenet. Tak, See you next try. Vi gør også. Bye bye, guys. Wow. Endelig.